Skal der være alkohol til gymnasiefesterne? Ja, synes jeg. Hvorfor skal der være det? Den danske ungdom. Altså vi er meget desværre sådan fokuseret på alkohol og drikker ret meget for at miste hæmningerne og for at kunne nærmest slå os løs. Det er lidt forkert, at vi ikke kan have det sjovt uden. Hvad vil du sige til, hvis der kom et forbud om alkohol til gymnasiefesterne? Jeg synes, det er fint. Jeg ville synes, det var friskt gjort. Altså for mit vedkommende, så drikker jeg ikke selv. Det handler meget mere om det der fællesskab. Men kunne sagtens have det sjovt alligevel, den som var der? Jeg mener godt, at man kan feste uden alkohol, så man lærer hinanden at kende på en anden måde. Og faktisk også kan huske hinanden de dage efter, der så kommer, ikke? Så vil det blive en helt anden fest, vi får. Men det vil også nok også skabe nogle anderledes resultater. Det vil jeg ikke have noget imod. Ja, sagtens. Altså det tror jeg godt, man kunne. Hvad hvis der kom et forbud mod alkohol til festerne? Hvad vil du sige til det? Altså jeg tror stadig, at jeg vil komme, fordi at man kommer jo også til at se sine venner til fester, og dem kan man jo også godt snakke med. Og Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Også for igen at vise folk, at man sagtens skal snakke sammen, uden at man behøver at være så blød, at man ikke kan huske det næste dag, og så man bare kigger på en anden skolegang næste gang og tænker, jeg snakker med dig, men nej, det vil jeg ikke gøre mere med. At det ville være sjovt at prøve, fordi der er så meget druk involveret i festerne her på HG. Altså, i stedet for at I rejser mig op på hænder, så tror jeg bare, at jeg skal rejse mig op selv. Tror du, man kan sætte noget andet i stedet? Ja, det tror jeg helt bestemt. Det kommer an på, hvad det var. Hvis der er nogen fra skolen selv, skolen har jo også nogle forskellige bands osv. Hvis de spiller nogen, man kender, eller hvis der kommer nogen ud, som er noget musik, jeg godt kunne lide, så vil jeg helt sikkert komme. Prøve at holde en fest nærmest uden alkohol, og så se, hvad der kommer til at ske ud af det, ikke? Fordi det bliver alligevel rimelig sjovt. Altså hvis der skete noget, som var sjovt, og som alle var med i, og som alle synes var fedt, så tror jeg, at så vil jeg da komme, helt sikkert. Man kunne lave nogle alternative events. Altså det tror jeg helt sikkert. Jeg tror faktisk, vi kunne gøre dem endnu sjovere. Komme med en masse nye idéer, altså, så det hele ikke bare bliver, som det plejer. Jeg tror bare, egentlig et bud vil være at blande folk på kryds og tværs. Lave noget, hvor man kommer til at snakke med nogle forskellige. Og så uden alkohol gør det måske også nogle lidt mere holdbare venskaber. Så det vil i hvert fald kunne danne nogle bånd på kryds og tværs.